Speedway sæson 2019 nærmer sig sin afslutning. Det markeres ved forskellige finaler i de serier, der har været kørt i årets løb. Søndag den 15. september 2019 blev der på Granly Speedway Arena afviklet Fritte Cup finale for U23 kører. Der var et felt på i alt 16 500cc kører plus et felt på 5 250cc kører. Vi har valgt at lave filmen på følgende måde. De første 10 heat, der bliver vist i denne film, de omhandler 500cc. Så kommer der 5 heat med 250 kørende. Derpå kommer der efterfølgende de sidste 12 heat med 500cc kørende. Og det 12. heat er finaleheatet, der kommer til at markere, hvem der bliver årets vinder af Fritte Cup. Men nu skal vi have kørende præsenteret. Noah Mills.
Og så er vi ellers klar til at få afviklet de 27 heat. Her gik starten på heat nummer 1 i 500cc afdelingen. Der har vi rød Mark Beyer. Vi har i blå Jonas Knudsen, hvid Jonas Seifert Salk og gul Jannik B. Sørensen. Og der er det, som det kan ses, i hvid Jonas Seifert Salk, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Jonas Knudsen på andenpladsen og gul Jannik B. Sørensen på tredjepladsen. Der sker det, at Mark Beyer i rød er udgået af heatet. Han holder hernede, som det kan ses ved kanten af det grønne område på midten af banen. Men det er fortsat, som det kan ses, i hvid Jonas Seifert Salk, der har indtaget førstepladsen, og her kører kørende ud på sidste omgang, og der ser ikke umiddelbart ud til at være nogen ændringer i den stilling. Og således kan Jonas køre i mål her, som sikker vinder af heat nummer 1, og 3 point rigere. Anden plads, Jonas Knudsen i blå, og tredje plads, Gud Jannik Bilsonsen. Heat nummer 2, rød Mathias Nielsen, blå Michael Thyme, hvid Lasse Pørtner og gul Nick Agertoft. Og der er det blå Michael Thyme, der har indtaget førstepladsen. Det vil sige, han er under voldsom angreb af rød Mathias Nielsen. Men lige her og lige nu, der ser det ud til, at det er Michael Thyme, der er trukket det længste strå i blå hjelm. Og ja, jeg kender også Mathias Nielsen godt nok til at vide, at han holder først op med at forsøge på at erobre den førsteplads, når kørende kører over målstregen for sidste gang. Så det er virkelig om for Michael Thyme at holde fast i kablet og holde det stramt, i det man i hvert fald ikke skal holde åbent hus med Mathias Nielsen på baghjulet. Det slipper man bestemt ikke godt fra. Men det blev en fin isejr her til Michael Thyme i blå. Anden plads, rød Mathias Nielsen. Tredje plads, hvid Lasse Pørtner. Og gul Nick Agertoft på fjerdepladsen. Heat nummer 3, rød Emil Grøndahl. Blå Esben Jerild. Hvid Andreas Jensen. Og gul Kevin Lien Petersen. Og der er det blå Esben Jerild, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger på anden pladsen i hvid Andreas Jensen. Og gul Kevin Juhl Petersen på tredjepladsen. Det vil sige, det gør han ikke endnu. Det er rent faktisk Emil Grøndahl, der lige her og lige nu i rød hjelm ligger på tredjepladsen. Og så var der en kører, der tabte et eller andet her på banen. Det er jo lige det, det blæste op der. Jeg tror, det er sådan et skidestykke, der sidder på siderne af speedwaymaskinen. Og der er en af kørende, der har tabt det. Men det blev en sikker heatsejr her til blå Esben Jerild, anden plads Andreas Jensen og tredje plads gul Kevin Juhl Petersen og fjerde plads rød Emil Grøndahl. Og så ledes sluttede heat nummer 3. Heat nummer 4. Rød Emil Engstrøm, blå Tim Sørensen, hvid Jason Jørgensen og gul Christian Theisen. Og der er det hvid Jason Jørgensen, der har indtaget førstepladsen. Og så er der en vældig kamp imellem gul og rød kører, nemlig Christian Theisen og rød Emil Engstrøm. Indtil videre, der er det rød Emil Engstrøm, der har indtaget førstepladsen, og så ligger Christian Theisen på tredjepladsen, og Tim Sørensen ligger på fjerdepladsen, mens Jason Jørgensen i hvid fortsat har førstepladsen. Og han har åbenbart fået lavet et fantastisk fint setup, der lige nøjagtigt matcher Grandly Speedway Arena. Og det kan man jo bestemt se på den hastighed, der er over hans kørsel. Og derfor kan han nu køre i mål her i heat nummer 4, som sikker vinder af dette heat. Og andenpladsen den gik til Emil Engstrøm, tredjeplads Christian Theisen og fjerdeplads Tim Sørensen i blå. Og så har vi her heat nummer 5. Der sker det, at vi kører styrter. Og så bliver heatet stoppet, og der bliver etableret en omstart. Og det er rød Christian Theisen, blå Mark Beyer, hvid Mathias Nielsen og gul Andreas Jensen, der kørt her i heat nummer 5. Og der er det Mathias Nielsen, der er hvid, der er styrtet, og det medfører så efterfølgende en udelukkelse fra deltagelse i den her omstart, der er startet nu.
og derfor er der så kun tre kører til stede, og det er rød Christian Theisen, blå Mark Beyer og gul Andreas Jensen. Og lige her og lige nu, der er det rød Christian Theisen, der ligger på førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af gul Andreas Jensen, og så ligger Mark Beyer i blå på tredjepladsen. Det er den stilling, der er gældende. Men jeg skal lige love for, at gul Andreas Jensen, han forsøger det bedste, han har lært, at erobre den førsteplads fra Christian Theisen. Og så går Andreas Jensen op i, om jeg så må sige, den del af banen, hvor der er ekstra bid. Og det fik han jo altså så sin belønning for, i det han derved blev i stand til at overhale Christian Theisen. Således blev førstepladsen gul Andreas Jensen, anden plads rød Christian Theisen og tredje plads blå Mark Beyer. Det var afslutningen på heat nummer 5. Heat nummer 6, rød Kim Sørensen, blå Emil Grøndahl, hvid Jonas Knudsen og gul Lasse Børtner. Og der er det rød Kim Sørensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Jonas Knudsen på anden pladsen. Og tredje pladsen, det er blå Emil Grøndahl, og fjerde plads, det er gul Lasse Børtner. Det er den stilling, der er gældende lige her og lige nu. Men det er stadigvæk Tim Sørensen på førstepladsen, anden plads hvid Jonas Knudsen, tredje plads blå Emil Grøndahl, og gul Lasse Børtner fortsat på fjerdepladsen. Men det ser ud som om, at Jonas Knudsen bestemt ikke har til hensigt at passivt se på, at Tim Sørensen har erobret på den førsteplads. Han forsøgte her at lave en overhaling, men det lykkedes ikke. Så det blev Tim Sørensen, der vandt heat nummer 6, anden plads hvid Jonas Knudsen, tredje plads blå Emil Engstrøm og gul Lasse Børtner på fjerdepladsen. Og så har vi her heat nummer 7. Der har vi rød Esben Jari, blå Emil Engstrøm, hvid Michael Thyme og gul Jonas Seifert. Og der er det rød Esben Jæl, der har indtaget førstepladsen. Og Esben Jæl tilhører jo i hvert fald den unge del af den gruppe, der kaldes U23. Og det må jo siges, at det er en præstation at gå ud her at udfordre nogle af de ældre og mere erfarne kører. Men det anfægter absolut ikke Esben Jæl. Han har indtaget en fantastisk fin førsteplads her i rød hjelm. Anden plads gul Jonas Seifert Salt, tredje plads blå Emil Engstrøm og hvid Michael Thyme. Og det er stadigvæk Esben Jæl på førstepladsen. Og han kan derfor køre her i mål som sikker vinder af heat nummer 7. Anden plads Jonas Seifert Salt i gul, tredje plads blå Emil Engstrøm og hvid Michael Thyme på fjerdepladsen. Heat nummer 8, rød Jannik Sørensen, blå Nick Agertoft, hvid Kevin Juhl Petersen og gul Jason Jørgensen. Og der er det igen i gul Jason Jørgensen, der viser, hvor fint en setup han har fået ekspederet her i dag, hvor hans maskine den kører bare gardegong derudad, og det bliver han absolut belønnet for. Som jeg før har nævnt, så har enhver speedway-kører med respekt for sig selv og hans sport en lille sort bog. Ej ja, den behøver jo ikke være sort, den kan også være grøn, but whatever. Der skriver de altså ned nogle af de her fantastiske speedway-kører, hvordan der er set op på vejret, for et eksempel sådan som nu i dag, her på Grandby Speedway Arena. Hvis det nu går godt, så skriver man det der setup, man har haft anvendt i dagens løb. Det gælder både karburator, det gælder tænding, og det gælder tandhjul med mere. Der er utrolig mange ting, man kan bruge for at forøge hastigheden. Og det er jo det, som en speedway-kører gør, og det er derfor, han gemmer det fra gang til gang. Og det blev en fin hitsejr her til Jason Jørgensen i hit nummer 1. Anden plads Nick Agertoft i blå, tredje plads rød Jannik Sørensen og fjerde plads hvid Kevin Juhl Petersen. Og så har vi her heat nummer 9. Rød Lasse Pørtner, blå Jason Jørgensen, hvid Mark Beyer og gul Esben Jæl. Og der er det igen Jason Jørgensen, der er sluppet bedst for start i blå hjelm. Og så ligger i rød Lasse Pørtner på anden pladsen og tredje plads hvid Mark Beyer på tredje pladsen og gul Esben Jæl på fjerde pladsen. Altså det der med det her kære setup, som der gælder for sådan en speedway-motor, det er altså virkelig en videnskab. Og jeg skal nok lade være med at bevæge mig ud i og fortælle, hvordan og hvorledes det hele det hænger sammen. Fordi
Det ved jeg ikke fuldstændig i detaljer, men jeg kan bare nævne en bagatel, som er noget som lufttryk i bagdækket. Det er altså også en af de elementer, man virkelig er opmærksom på i forbindelse med setup'et, fordi det har noget at gøre med den friktion, der bliver imellem banens belægning og så bagdækket. Og det er klart, at hvis lufttrykket det lige nøjagtigt er indstillet på det rigtige sted, ja, så ruller dækket ikke alt for meget i sideretningen, og det har jo noget at gøre med, at så mister man jo ikke den kraft, der derved går til spil, hvis dækket det har for lidt luft, og så er den jo federe, og dermed bruge en masse kræfter på at trække det her halv luftfyldte dæk fremad. Det er sådan en lille detalje, man har. De slæver rundt på gamle der cykelpumper og pumper bagdækket. Det er helt fantastisk. Nå, det var her heat nummer 10. Altså, bisejr i heat nummer 9, det blev igen Jason Jørgensen. Heat nummer 10, rød Kevin Juul Petersen, blå Mathias Nielsen, hvid Emil Engstrøm og gul Jonas Knudsen. Og det er jo altså blå Mathias Nielsen, der her har indtaget førstepladsen, og så ligger i gul Jonas Knudsen på andenpladsen, og tredjeplads hvid Emil Engstrøm, og fjerdeplads rød Kevin Juul Petersen på fjerdepladsen. Og så blev det en fin hissejr her til Mathias Nielsen. Og så har vi her de fem 250cc heat, som vi har valgt at placere her i rækkefølge efter heat nummer 10. Og der startede så heat nummer 1 i 250 kubik. Og der har vi i rød Mathias Carlsen, blå Jesper Knudsen, hvid Rasmus Petersen og gul Lure Moos og grøn Patrick Skorup. Og der er det hvid Rasmus Petersen, der har indtaget førstepladsen. De er fem kører på banen, og det er lidt uvant både at se, men også at kommentere. Og så er der også en anden lille detalje, og det er lyden. Normalt så er man vant til at høre de her fire Speedway-motorer på banen, men i dag, hvor der kører de her fem 250cc-maskiner, der kan man så høre forskellen, fordi der er en motor mere, og det giver så, at lyden den får ligesom en anden karakter. Det er jeg ret så charmerende at lytte til. Men det er stadigvæk, som det kan ses, hvid Rasmus Petersen, der vandt førstepladsen. Og så andenplads Jesper Knudsen, tredjeplads Patrick Skorup i grøn, og fjerdeplads rød Mathias Carlsen, nummer 4 og 5 gul Lure Moos. Heat nummer 2, rød Patrick Skorup, blå Mathias Carlsen, hvid Jesper Knudsen og gul Rasmus Petersen og grøn Lure Moos. Og der er det hvid Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i gul Rasmus Petersen på andenpladsen, og han er tæt, næsten som om de kører par Speedway, Jesper Knudsen og Rasmus Petersen. Men lige her og lige nu, der ser det ud til, at det er Jesper Knudsen, der trækker det længste strå, og skubber så derved Rasmus Petersen ned på andenpladsen. Men Rasmus Petersen, han giver sig altså ikke bare sådan lige og lægger sig ned og siger, jeg overgiver mig. Han bliver ved med at fighte. Men lige her nu, der har Jesper Knudsen altså fået overtaget. Og så er Rasmus Petersen på andenpladsen, og tredjeplads det er Mathias Carlsen i blå, og fjerdeplads det er rød Patrick Skorup, og grøn Lure Moos på femtepladsen. Og det er på den stilling, der var gældende. Altså en sikker heatsejr til Jesper Knudsen i heat nummer 2. Og så har vi her heat nummer 3, stadigvæk 250cc, rød Lure Moos, blå Patrick Skorup, hvid Mathias Carlsen og gul Jesper Knudsen og grøn Rasmus Petersen. Og der er det Rasmus Petersen, der igen ligger lige bag ved Jesper Knudsen. Og ja, de er jo nogle ildhufyldte fyre, de her unge kører i 250cc-klassen. Og de vil virkelig, virkelig ud og fighte, så det vil noget. Og man må bestemt sige til Jesper Knudsens rose, han har virkelig her i 2019 været ude i den store verden og demonstrere, at Danmark har altså også nogle rigtig fine kører. I det, Jesper Knudsen praktisk talt næsten har vundet alt det, der er værd at vinde. Jo jo, det er godt og rart for os små danskere at have sådan nogle kører, der kan tage ud i den store verden, som sådan nogle traveling speedway vikings. Men det blev her, ja, jeg vil altså ikke sidde herop, men vi har altså fået at vide, at det er grøn Rasmus Petersen, der var heatvinder i heat nummer 3. Anden plads gul Jesper Knudsen, tredje plads blå Patrick Skorup,
fjerde plads hvid, Mathias Carlsen, og rød, Nure Mos, på femte pladsen. Og så har vi her heat nummer 4. Rød, Rasmus Petersen, blå, Nure Mos, hvid, Patrick Skor, gul, Mathias Carlsen, og gul, grøn, undskyld, grøn, Jesper Knudsen. Og der er det Jesper Knudsen, der er i grøn, der har indtaget første pladsen. Og jeg synes, det er helt utroligt, at de der unge speedwaykører, de drager ud den store verden, ja, det kunne de store voksne jo også, som sådan nogle traveling speedway vikings, og viser Dannebrog frem overalt i Europa. Det være sig i Sverige, det være sig i Polen, det være sig i Tyskland. You name it, var jeg lige ved at sige næsten ej. Der er dog begrænsninger, men alligevel, jeg synes, det er så fantastisk. Og det er jo dejligt, for vi har et utroligt flot flag. Og det her Dannebrog, det kan blive vist ude i den store verden. Vores lidenhed til trods, det synes jeg er bare så fantastisk, altså. Og det blev her en fin heatsejr til Jesper Knudsen i grøn, anden plads Patrick Skov, tredje plads Rasmus Petersen, blå, Nure Mos på femte pladsen, og gul, Mathias Carlsen på fjerde pladsen. Og så har vi femte og sidste heat, rød Jesper Knudsen, blå Rasmus Petersen, hvid Nure Mos. Og han stiller ikke til start her i heat nummer 5, og så gul Patrick Skov og grøn Mathias Carlsen. Og der er det Jesper Knudsen, der i rød har indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen hvid Patrick Skov, og tredjeplads blå Rasmus Petersen, og fjerdeplads grøn Mathias Carlsen. Og det er den stilling, der er gældende her, hvor femte heat den nærmer sig sin afslutning. Og Jesper Knudsen, han kan her køre i mål, som sikker vinder af den her 250 afdeling. Anden pladsen den går til Rasmus Petersen, og tredje plads Patrick Skov, og fjerde plads Mathias Carlsen, og femte plads Nure Mos. Og så ledes slutter her heat nummer 5 i 250 cc-afdelingen. Og så vender vi os øjeblikkeligt til heat nummer 11 i 500 cc-serien. Og der har vi rød Nick Agertoft. Vi har i blå Andreas Jensen, hvid Jonas Seifert Salk og gul Tim Sørensen. Og der er det Jonas Seifert Salk, der i 500-afdelingen her har lagt sig i front i heat nummer 11. Og så ligger Tim Sørensen på anden pladsen, og blå Andreas Jensen på tredje pladsen, og rød Nick Agertoft på fjerde pladsen. Det er den stilling, der er gældende her i heat nummer 11 indtil videre. Men som det kan ses, er der en vældig nærkamp imellem Tim Sørensen og Andreas Jensen. De er begge to grønlige, så de er lidt genkendelige. Men indtil videre, der er det Tim Sørensen, der er slået bedst ud af den nærkamp. Og så er det stadigvæk Jonas Seifert Salk, der ligger på førstepladsen. Og så ligger Nick Agertoft i rød på fjerdepladsen. Og her kører Jonas Seifert Salk i hvid over målstregen, som sikker vinder af heat nummer 11. Anden plads Tim Sørensen, tredje plads blå Andreas Jensen, og rød Nick Agertoft på fjerdepladsen. Og så har vi her heat nummer 12. Der har vi rød Christian Theisen. Vi har i blå Jannik Sørensen, hvid Emil Grøndahl og gul Michael Thyme. Og der er det rød Christian Theisen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen i hvid Emil Grøndahl. Tredjeplads gul Michael Thyme. Og blå Jannik Sørensen på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende lige her og lige nu i heat nummer 12. Der ser ikke umiddelbart ud til at ske nogle ændringer i den stilling. Og det betyder, at hvis den stilling holder, så bliver det Christian Theisen, der bliver heatvinder i rød. Og andenpladsen, den tilfalder Emil Grøndahl, tredjepladsen gul Michael Thyme og fjerdeplads Jannik Sørensen i blå. Det bliver den stilling, der er gældende her i heat nummer 12. Og så har vi her heat nummer 13. Der har vi et styrt, og det medfører en temmelig stor pause i matchen. Her sker det, at vi har på banen her i nummer 13 rød Michael Thyme, blå Kevin Juhl Petersen, hvid Tim Sørensen og gul Mark Beyer. Der sker det for blå Kevin Juhl Petersen, at han herovre imellem sving 3 og 4, der mister han herredømmet over hans speedwaymaskine, og han snor ligesom rundt sammen med speedwaymaskinen. Det sker faktisk her
og umiddelbart lykkes det Kevin Due Petersen at trække speedway-maskinen til side, og på den måde så kan massen for så vidt fortsætte. Der sker så det, at umiddelbart efter, så kommer der rødt flag, og Kevin Due Petersen han falder omkuld ved siden af hans speedway-maskinen inde på det grønne område. Og der kommer naturligvis straks nogle samaritter inden til, plus andre. Og der går faktisk temmelig lang tid, og så kommer der en tilkaldt ambulance, og den bringer så Kevin Due Petersen til nærmeste sygehus. Jeg kunne forestille mig, det kunne være Sydvestjysk Sygehus i Esbjerg, men det har jeg ikke nogen eksakt viden om. Det er et gæt. Jeg har så efterfølgende i løbet af i dag, mandag den 16. september, læst på Facebook, men jeg vil bestemt på det kraftigste omtale, at det er helt uforpligtende, at jeg fortæller, at det virker som om, at Kevin Due Petersen er sluppet fra styrtet uden voldsomme skader til følge. Men det er altså en oplysning, jeg har fra Facebook, så jeg bliver nødt til at sige, at den er nævnt med det forbehold, der ligger i den konstatering og det sted, hvor jeg har fået oplysningen. Og så bliver massen genoptaget her i heat nummer 14. Og der har vi i rød Jonas Knudsen. Vi har i blå Christian Theisen. Vi har i hvid Nick Agertoft. Og i gul Esben Jerrild. Og når jeg nu er ved omtalende sådan et styr som den, der var i heat nummer 13, kan jeg ikke lade være med at nævne, at der har været rigtig mange styrt i løbet af 2019. Og det gør mig virkelig, virkelig ondt, hver gang jeg hører om et styr, uanset om det er en yngre eller en ældre speedwaykører, der er tale om. For det forholder sig jo sådan, at vi menneskers krop er jo ikke bygget til at blive kastet en kul, sådan som man gør med en eller anden Barbie-dukke, eller krammedukke, eller hvad det nu kan kaldes, eller en bamse. Det korte eller lange, det vi er jo skabt af nogle bløde dele og knogler. Og hvis vi styrter med de hastigheder, der er tale om på sådan en speedwaybane, så kan der altså komme nogle ganske, ganske alvorlige brud ud af sådan et styrt, og det sker desværre ret ofte. Heat nummer 14, den bestod af Jonas Knudsen, Christian Theisen, Nick Agertoft og Esben Jerrild, og det blev blå Christian Theisen, der vandt heat nummer 14. Anden plads rød Jonas Knudsen, tredje plads gul Esben Jerrild og hvid Nick Agertoft på fjerde pladsen. Heat nummer 15, rød Jason Jørgensen, blå Jonas Seifert Salk, hvid Emil Grøndal og gul Mathias Nielsen. Og for lige at komme tilbage til det med skaderne, det er jo altid trist at høre om, når der er en kører, der kommer galt af sted og får nogle knoglebrud med mere. Og det er jo altså noget, der har været ret hyppigt forekommende her i 2019. Og det er bestemt trist, fordi det er jo med til at gøre, at der er nogen, der får nogle gevaldige traumer omkring det at køre, fordi altså det at styrte kan jo godt betyde, at der sker noget mentalt. Og det er jo faktisk med til at gøre, at det sidder altså imellem ørerne, og betyder jo, at man tænker alligevel lige en ekstra gang over, hvordan man kan bære sig ud på sådan en speedwaybane. Her i heat nummer 15, der blev det Jason Jørgensen, der vandt. Blå Jonas Seifert Salk på anden pladsen, tredje plads Mathias Nielsen og hvid Emil Grøndal på fjerde pladsen. Og så har vi her i heat nummer 16, rød Andreas Jensen, blå Lasse Plotner, hvid Jannik Sørensen og gul Emil Engstrøm. Jeg har i løbet af året talt med nogle af de kører, der har været udsat for at styre. Og der bliver der flere gange omtalt det forhold, at han har været udsat for at styre, og det virkelig har været et styrt, der har medført eksempelvis nogle knoglebrud. Så sidder det ligesom som sådan en lille, en sagde, det lyder ligesom sådan en lille ringeklok, der begynder at kime, når jeg så kommer ud og kører på banen. Og det er klart, hvis ikke man mentalt er i stand til at skrue ned for lyden af den, så kan man godt have et problem. Så jeg plejer gerne at sidestille de der speedwaykører med en F-16-pilot. Og man skal virkelig være fuldstændig iskold, når man holder ned ved startsnoren. Det skal en F-16-pilot helt afgjort også. Og hvis ikke man er fuldstændig iskold, så er det ikke det rigtige sted at være. Men her i heat nummer 16, der har vi ud Andreas Jensen, blå, Lasse Børten, hvid, Jannik Sørensen og gul Emil Engstrøm. Og det blev gul Emil Engstrøm, der vandt heat nummer 16. Anden plads, blå Lasse Plotner. Tredje plads, rød Andreas Jensen. Og hvid Jannik Sørensen på fjerde pladsen. Heat nummer 17. Rød Mark Beyer.
blå Nick Agertoft, hvid Emil Engstrøm og gul Emil Grøndahl. Og der er det rød Mark Beyer, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Emil Engstrøm på andenpladsen, og gul Emil Grøndahl på tredjepladsen, og blå Nick Agertoft på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende lige her lige nu i hit nummer 17. Og her kører kørende så ud på sidste omgang, og det er stadigvæk rød Mark Beyer, der ligger til at være hitvinder af hit nummer 17. Andenpladsen, den tilfalder, medmindre der sker noget andet. Hvid Emil Engstrøm og gul Emil Grøndahl på tredjepladsen og blå Mark eller Nick Agertoft på fjerdepladsen. Hit nummer 18. Rød Andreas Jensen, blå Jonas Knudsen, hvid Michael Thymen og gul Jason Jørgensen. Og der er det blå Jonas Knudsen, der er sluppen bedst for start, og det er endda lykkedes ham at lave en fantomoverhaling af selveste Jason Jørgensen. Det må jeg sige, det er virkelig en overraskelse, at det lykkedes den unge Jonas Knudsen at præstere det kunststykke. Og det ser ud til at gå ganske udmærket, hvad det hedder. Og det kunne også tyde på, at Jonas Knudsen, han har fået lavet et glimrende setup. Men han kører jo også til hverdag her på Grandly Speedway Arena, og det er nok ikke nogen bagdel. Men fantastisk, det må jeg sige, Jonas Knudsen. Respekt, det. Og til dig, kære Jason Jørgensen, ja, der må jeg så sige, der er altid en eller anden, der har lidt mere skud i bussen end en selv. Sådan er det jo, men jeg skal lige love for, at der bliver fejtet, så det vil noget. Men det blev altså en sikker hissejr her i heat nummer 18 til Jonas Knudsen i blå. Anden plads, gul Jason Jørgensen. Og tredje plads, rød Andreas Jensen og blå, undskyld, hvid Michael Thyme på fjerdepladsen. Og så har vi heat nummer 19. Rød Jonas Seifer Salt, hvid Christian Theisen og gul Lasse Pørkner. Og der er det. Ja. Det er jo i øjeblikket Jonas Seifer Salt i rød, der ligger på førstepladsen. Men han er skarpt forfulgt af hvid Christian Theisen og gul Lasse Pørken. Og så sker der et eller andet, som gør, at Jonas Seifert, han bliver skubbet ned på tredjepladsen. Og så ligger Christian Theisen og Lasse Pørkner og fejder om, hvem der nu skal have den der forjættede førsteplads. Lige her og lige nu, ja, der kan det tilte til begge sider, men det ser ud til, at det blev hvid Christian Theisen, der lå af med sejren. Og derfor venter der ham en hitsejr her, hen, når han passerer målstregen lige nøjagtigt der. Og så blev andenpladsen Lasse Pørten og tredjeplads Jonas Seifer Salt. Og så har vi her hit nummer 20. Og der har vi rød Mathias Nielsen, blå Tim Sørensen, hvid Esben Jerild og gul Jannik Sørensen. Og der er det rød Mathias Nielsen, der har indtaget førstepladsen. Han er også hjemhørende her hos Esbjerg Motorsport, og har jo derved også hjemmebane her på Grandly Speedway Arena. Og her har han jo altså kørt i rigtig mange år efterhånden, og kender jo både juniorbanen og her den store bane ud og ind. Og der er ikke nogen tvivl om, at Mathias Nielsen, han er en af dem, der virkelig forstår at manøvrere på rigtig vis her på Grandly Speedway Arena. Og han ligger her på en fin førsteplads, og så ligger anden plads gul Jannik Sørensen. Og tredjepladsen, det er hvid Esben Jerild og blå Tim Sørensen på fjerdepladsen. Og faktisk har de alle fire været medlemmer og er medlemmer af Esbjerg Motorsport. Tim Sørensen har kørt her, og det har Esben Jerild, og det har Jannik Sørensen, og naturligt, som jeg sagde før, også Mathias Nielsen. Så de er godt kendte med Esbjerg og Grandly Speedway Arena. Men det blev en fin hissejr til Mathias Nielsen her i rød. Og så har vi heat nummer 21, der er såkaldt skilleheat. Der har vi rød Jonas Seifer Salt. Vi har i blå Jonas Knudsen, hvid Emil Engstrøm og gul Mathias Nielsen. Og der er det gul Mathias Nielsen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Jonas Seifer Salt på andenpladsen. Og tredjepladsen, det er hvid Emil Engstrøm og blå Jonas Knudsen på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende her i heat nummer 21. Og så kører de ud på sidste omgang.
og der ser ikke ud til at ske nogle ændringer i den stilling. Det bliver således en sikker heatsejr til gul Mathias Nielsen, anden plads rød Jonas Seifert Salk, tredje plads hvid Emil Engstrøm og blå Jonas Knudsen på fjerde pladsen. Og så har vi her det endelige finale heat, heat nummer 22. Og der har vi rød Jason Jørgensen, vi har i blå Jonas Seifert Salk, i hvid Mathias Nielsen og i gul Christian Theisen. Og de fire kører skal så ud og konkurrere om, hvem der bliver den nye vinder af Fritter Cup 2019. Og som det ser ud lige her og lige nu, der ligger rød Jason Jørgensen på førstepladsen. Og så ligger blå Jonas Seifert Salk, Jason Jørgensen ligger på andenpladsen. Og blå Jonas Seifert Salk ligger på førstepladsen. Og så ligger hvid Mathias Nielsen på tredjepladsen, og gul Christian Theisen på fjerdepladsen. Det er den stilling, der er gældende lige her og lige nu. Og hvis den bliver endelig og definitiv, så er det Jonas Seifert Salk, der er i blå, der kører over målstregen som vinder af Fritter Cup 2019. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete. Og så blev det således, at det blev Jason Jørgensen, der blev nummer 2, og Mathias Nielsen nummer 3, og Christian Theisen nummer 4. Når en speedway-match er færdig, er der jo skabt tradition for, at der er nogle af kørende, der går ud på banen med deres maskiner, og så kører de på baghjul. Og jeg bliver nødt til at bøje mig for den kendsgerning, at jeg elsker at se det. Nu har jeg desværre ikke sådan et smadderhammer, dyrt og professionelt kamera, så de her billeder, jeg kan tage, de er jo selvfølgelig ikke så gode, som hvis nu havde sådan, I ved, et rigtig, rigtig flot og dyrt kamera med en enorm telelins og alt det her. Men jeg får da nogle billeder med hjem, og så kan jeg jo ellers nyde både billederne, og så kan jeg bruge dem i vores film. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige ja, fantastiske ildhuefyldte kører, tak, fordi I yder den service over for os, der her på banen, nemlig at køre lidt baghjul. Det er jo sådan et event, der er spændende og hyggeligt at kigge på. Og samtidig vil jeg også gerne benytte lejligheden til at sige Grandly Speedway Arenas personale tak for en fantastisk dag og en fantastisk Speedway-oplevelse. Og det vil jeg også gerne gøre til alle tilskuerne, og så vil jeg selvfølgelig afslutningsvis også benytte lejligheden til at sige jer alle sammen tak, fordi I kigger på vores film. De kan jo stadigvæk findes på YouTube Movie Maker 6900, og jeg håber, I vil gøre brug af det. De ligger der, og de ligger der helt tilbage fra vi begyndte i 2016. Kan I alle sammen have et rigtig godt efterår. Og på tredje pladsen har vi Mathias Nielsen. Og på anden pladsen har vi Jason Jørgensen. Og på førstepladsen har vi Jonas Seifert selv. Thank you.
Det är rigtig god träning.